starte med punkt 3, Erik. Punkt 3, det gemmer vi til, vi skal se, om der er nogen, der noget at stemme om. Det er valg af stemmeudvalg. Okay. Men hvis der ikke er noget at stemme om, så er det ikke det her udvalg. Udsat. Okay. Godt. Så er punkt 4, det er forhandlingsbogen, og det går ud fra, det er formanden, der vil fortælle noget der. Er der nogen, der ønsker forhandlingsbogen læst op? Ja, fordi med alle de snaps, vi har fået, der står det meget sløret. I kan bare gå ind på nettet og læse den. Ja, hvem ikke har læst, hvad så? Kan du ikke gøre det? Der er ingen, der ønsker at læse den med. Jeg skriver læses på nettet. Ja. Ja. Er alle enige? Ja, så nemmer. Den ligger lige her. Den 6. januar var der oprør i klublokalet. Formand, må jeg lige spørge? Jeg behøver ikke at skrive noget, jeg får Du får den leveret. Okay. Den 6. januar var lokalet oprør. Der var smidt ud, og der var... Den 3. marts var den dag, hvor Lars løb med samtlige gevinster på Moneymaker. Til gengæld donerede han overskud 125 kroner til klubben. Vi har i perioden mistet en Dassel digital videorekorder. I april fik vi hele bagvæggen tømt for møbler, hvilket gav mere plads til medlemmer. Vi fik ikke gennemført ekskursioner i år. Vi forsøgte et projekt Aarhus Å, men gennemførte det ikke. Vi har haft medlemmer. Til gengæld skulle han lave film af turen. Der blev bestilt 27 eksemplarer af deltagere på turen. Det har været vellykket. Vi blev kontaktet af de grå busser for at lave film og billeder af deres... I par planer om at holde kursus i Pinnacle for interesserede. Og Poul Erik Justenborg vil fortsat holde sine mandagskurser i foto- og billedredigering. Her til vores generalforsamling har Kurt sørget for kaffe og brød med videre. Kai har taget sig af bestillingen af julefrokosten, som i år leveres af klodsarbejde. Jeg finder, det er en rigtig god klub. Vi kommer hinanden meget ved. Medlemmerne hjælper hinanden. Der er en rigtig god ånd. Der er gang i den på klubdagene. Det er skønt at være formand. Ja, skal vi betragte de klapsalve som godkendelse af formanden på retplads? Ja, det er med det. Så har vi regnskab ved kasseren. Der er rundt om bordet. I skal have en af hver alle sammen. Og herr formand, jeg bliver vel nødt til lige at skal... Hallo? Er der nogen, der ikke har betalt kontingent? Der er kun dig. Nej, jeg betaler til i år. Det er næste år, vi snakker om det. Nej, vi er lige startet på et nyt år. Det har du fået at vide. Altså... Da hun var træt, gik hun til ro i den café, hvor hun skulle bo, og slukkede lyset og lukkede af. Men så var der noget, der sagde at damen vågnede med et chok og tændte lys, forstår I nok. Men i det samme øjeblik, jeg så var lyden med. Hun drejede atter knappen om og så sig til sin store fryd, når der var, der gav den lyd. Jamen, nu skal jeg sige, at jeg bor lige bag ved stadion, og hver gang der er fodbold, så render de og tisser over i min have. Og det giver jeg ikke. Jeg stod der med så helt stak til sidste slag. 100 kroner, eller du får en klippe af. Og der har jeg tjent penge. Jamen, hvad så i den anden sæk? Er det ophængt? Nej, der var jo nogen, der ikke vil betale.